Det er blevet mandag den 1. juli, og vi er simpelthen kørt fra campingpladsen, og vi har lige tanket bilen. Det gik lidt galt, Emil fik dis ud over det hele, fordi at vi havde parkeret lidt for langt fremme. Men det er fikset nu, at vi fik det af ham, og nu skal vi simpelthen ud af Østrig. Vi siger tak til Østrig for den her gang. Det har været så fedt at opleve Østrig, altså det er så smukt, som folk siger. Vi føler begge to, at efter de her 3-4 dage i Østrig, så vil man også gerne videre og se noget andet, fordi det bliver meget det samme. Nu kører vi simpelthen ind til et nyt land, og landet er... Slovenien! Slovenien! Den stemmer helt fucked. Slovenien er simpelthen det næste land på listen, og hvis I kan høre det, så er der faktisk virkelig dårligt vejr i dag. Det regner, er totalt overskyet, og det er også kun 19 grader. Så vi kører væk fra Østrig og håber på lidt bedre vejr i Slovenien, det tror jeg ikke. Der er det kun 40 minutters kørsel væk, og jeg har lige fået mig en lille hembær-yoghurt. Vi er stoppet i Slovenien. Hold da, hvad er det? Hvad er det? Det er en spand. Emil har lige været inde på Mac'en og købe. En spand. En spand. Vi er stoppet lige ved grænsen til Slovenien, eller vi er faktisk inde i Slovenien, men det er torden og lyner, og Emil var sulten, så vi har ikke rigtig travlt, vel, baby? Så det er bedre end i Tyskland. Sjældet. Hold op, er det alt muligt? Prøv lige at se, hvor meget det regner. Altså, det stormer udenfor. Det var godt, vi nåede at hente en spand, hva'? Ej, det blæser så meget. Jeg tror lige, vi bliver her i 10 minutter, indtil det stedet noget i dag. Præcis. Nu er det ikke så sjovt længere. Nu er det ikke så sjovt længere. Ej. Åh! Oh. Fuck, det er noget andet her. Nu ligger vi i sengen i stedet for. Vi er kommet til et shoppingcenter nu, hvor vi kan bruge vores dag nu, når det øs regner. Så det er planen. Der er en masse mandeting her på. Noget på tilbud. Jeg har fundet en masse jeans, jeg lige skal prøve, fordi det er sindssygt billigt hernede. Så ja, dem skal jeg lige hoppe i nu. Jeg fandt et par jeans, som var vildt fede, og de koster kun 17 euro, 130 kroner for et par jeans. Nu er vi kommet ind i Pull & Bear og har fundet en masse ting, som vi skal prøve nu. Jeg har fundet sådan en her, en jakke-agtig noget. Regnjakke. Regnjakke-agtig, og den er ret sådan nice. Så, den tror jeg, jeg tager, den koster 20 euro, det er 150 kroner. Emil har simpelthen fundet 5 jakker og 2 trøjer, han skal have. For hvor meget i alt? 5 jakker, 1 t-shirt, 2 skjorter, 1200. 1200? Lige under 1200. Overvej lige, hvor billigt det er. 1200 kroner for 5 jakker, 2 skjorter og 1 t-shirt. Jeg tror bare, det er Slovenien, der er billigt i hele tiden. Jeg tror, Slovenien er røvbilligt. Jeg kan ikke holde... Hvordan skal jeg komme hjem med den? Ja, det er en struggle, vi tager. Jeg skal have den her jakke, jeg fandt før, og så en lille cute taske. Så er vi kommet ud af shoppingcenteret og har kørt tilbage fra, hvor vi kom fra, faktisk stadigvæk i Slovenien, men tilbage til Lake Bled, hedder det. Og har fået en sindssygt flot campingplads. Se, hvor flot her. Hvad skal vi nu? Det samme som alle de andre dage. Lav pasta! Lav pasta! Og gassen virkede ikke lige før, så vi fik lige hjælp af en eller anden. Vi måtte lige spørge en ældre mand. Ja. En campingmand, hvordan man gjorde. Jeg synes, at han var hjælp. Godt, så er manden endelig kommet i køkkenet. Første gang. Og vi skal simpelthen have pasta igen i dag. Og jeg har det i mit hyggetøj. For lang tid siden, faktisk. Stop med at spise det, Frode. Det er lækkert. Også. Jeg skal lige have nogle stykker her. Og en sygt lækker dressing, man kan lave til pasta. Dressing? Det er en form for dressing. Det er at blande halv pesto og halv sådan noget Philadelphia Light. Til sådan en masse, og så bliver det altså sygt lækkert at tage ned i sin pasta, hvis man lige skal have lidt mere creamy end bare pesto. Så har vi lavet mad. Kæmpe portioner. Vi sidder her i sengen til Mr. Beast og spiser det. Og så har vi lige fået popcorn af dem, der har det her campersted. Der er bare, de er bare usaltede. Emil, han skal i bad herude. Ej, det er koldt. Det er bare... På med det, brunvand. Emil står lige nu og vasker op, fordi der er en rigtig håndvask her, hvor man kan vaske op, hvor det er lidt større. Så det ikke er besværligt som at vaske op her.
I dag er det sindssygt godt vejr, og solen skinner, og der er blå himmel. Vi har bestilt en tur, vi skal på sådan en vandfaldstur, hvor vi skal ud og gå et par kilometer, for det er nok godt for vores ben. Det hedder Vindgar Gorge. Vi har fundet os en solcreme, og nu skal vi have noget nyt brød, fordi det vi har derhjemme er blevet så tørt. Så er vi klar til at gå. Vi har lige parkeret. Har fået sko på. Man skal have lukket sko på turen. Så er vi kommet ind i en bus. Ej, jeg fik en hvid hjelm. Man skal åbenbart have hjelm på. Hvordan? Jeg må lige se, om jeg kan have hestehale på. Okay, det kan jeg godt. Ej, det ser dumt ud. Hvad er min? Nej, hvor ser det dumt ud. Det er måske lidt for løs. Så er vi simpelthen klar til at gå her på Vindgar Gorge. Jeg er ikke klar. Den er løs. Ej, hvor ser man dum ud. Prøv det sammen, prøv det. Åh, vi skal lige have outfit check. Outfit check. Videre. Vi mangler en nede. Nu er vi afsted. Der er virkelig meget strøm i vandet, så det er derfor, man ikke må bade her. Og lige nu går vi sådan et sted, der er ret sådan, jeg tror, det drøber lidt fra klipperne. Der er i hvert fald vand over det hele på jorden. Prøv lige at se, hvor flot vandet er. Det lyser helt op i solen. Hvem er det, der står der? Vandfald. Vandfald. Øj, det er kæmpe, det der vandfald. Ja. Vi er på vej tilbage til bilen nu, og man går ikke ved vandfald mere, kan jeg helt sige. Det er sådan noget lidt svært terræn, og vi har gået virkelig meget op ad bakke. Men nu går det altså bare nedad. Det har været et mareridt, det her. Vi har kørt rundt i Lake Bled, jeg ved, i en time, og prøvet at finde en parkeringsplads, for vi kunne få den der Alpine Coaster og se søen og sådan noget. Men den med, at vi må se søen for bilen, fordi der var ikke nogen parkeringsplads til sådan en stor bil som os. Så nu er vi kørt til Lake Bohinj, som var en halv times kørsel væk. Og her var heller ikke nogen parkeringsplads. Så vi fandt en eller anden parkeringsplads ude på en mark. Eller et eller andet skovareal. Og vejret ser lort ud. Så det er super dejligt. Men vi får det bedste ud af det. Nu har vi taget striktøj. Jeg har taget striktøj på. Og så går vi ned og ser søen. Den er rigtig flot. For at opmuntre humøret lidt, skal jeg have sådan en her solvandshæs nu med lime. Det her, det er Lake Bohinj. Hvis man kan se noget overhovedet. Det er faktisk en ret flot sø. Prøv lige at skov på den anden side af vejen. Jeg tror, at når solen skinner ned på den, er den sygt flot. Der er en lille kastelsten. Er du klar? Her er alle fiskene nede i vandet. Kan man se dem? Ja. Skræmmer du dem bare væk? Det er en frækkert. Slås med dem. Nu er solen endelig kommet frem, og man kan se lidt farverne på søen, som der er. Det er virkelig flot. Så har vi parkeret bilen. Hvor er vi på vej hen? Vi får hentet noget... Jeg skal have trøffelpizza. Jeg skal have pizza med burrata. Så er der pizza. Mums. Vi har lige været ude at løbe en 3,5 km. Og jeg har ikke løbet i 1000 år, så det var sygt hårdt for mig. Det er i dag onsdag den 3. juli, og vi står på verdens klammeste resteplads lige nu, eller campingplads. Det lugter, det larmer sådan noget. Klokken 6 i morges vågnede vi af sådan nogle byggearbejdere. Toilettet er helt oversvømmet af badet. Vi valgte det her sted kun fordi at vi kunne gå i bad og tisse og sådan noget. Men sindssygt ulækkert. Så nu skal vi bare have fyldt vand på bilen, og så afsted med os, så vi kan køre et eller andet sted hen og få et bad fra bilen af. Ja, nu skal jeg lige vise jer, og det lugter så klamt. Det her, det er stedet, og det ser sådan umiddelbart okay ud, men det her ikke. Der, det der folk smider deres toiletvand i, og det lugter så meget. Og så herinde har vi pigetoilettet. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor oversvømmet det er. Altså, der starter vand herfra. Og så er der bare sådan en her dybt vandsø derinde. Det er så ulækkert. Puha. Og så er planen ellers bare, at vi skal ind til byen i dag. Og så kører vi mod Kroatien i aften. Så siger vi tak for til Slovenien.
Spændende noget med kold. Jeg er i bad her for første gang ude i naturen. Jeg har altså lige haft mit første udendørs bad, og jeg ligner en eller anden fiskvinde. Det er kold fornøjelse. Det er altså ikke så varmt her i Slovenien. Der er rimelig overskyet. Så er vi kommet ud af badet og har fået tøj på, og det hele, det var noget af et projekt. Fordi jeg også lige skulle finde en kampagne, men Emil havde tålmodigheden med sig. Så det hele gik godt. Og nu er vi altså på vej til Ljubljana by. Jeg har fået et outfit på. Hvad kan Ljubljana indtil videre, Brut? Ingenting. Vi har kun kørt i ghettoen. Ja. Nu er vi inde i lidt mere by. Vi skal over have morgenmad nu. Ej, hvor sejt. Jeg har fundet sådan en lækker sandwichbar på TikTok, som vi skal prøve. Det så sygt lækkert ud, så lad os lige finde ud af, hvad vi skal have. Så har vi fået to forskellige sandwich. En med salami og en med serrano, er det nok.